Ja, så kom jeg så langt. Så har jeg puttet lidt spidskomme på. Lidt laurbærblad. Og så har jeg hakket nogle skalotteløg og noget hvidløg. Og så skal jeg lige have noget salt i. Og noget peber selvfølgelig også. Jeg har noget Svend Eriks hjemmebrændte her. Det kan godt også komme i. Ja. Olivenolie. Og så har jeg overvejet at lige, måske lige at putte lidt chili i. Har jeg noget chili? Ja. Bare lige for måske at give den en lille smule bid. Hvis jeg nu bare gør det i den ene ende. Tror jeg så ikke, at det bliver fint. Så. Så er jeg sgu snart klar til at rulle. Vi ser, hvordan det her er blevet. Og så til sidst lidt mere citron. Jeg er spændt på, om jeg overhovedet kan rulle den. Den bliver så fed af alt muligt. Yes. Og så skal den ud på mit rotisserie derude. Sådan. Den ser okay ud. Den er ikke for fed. Den er vist okay.